Okay, det er min nye fiskesæt, og nu vil jeg prøve at samle det. Og nu har vi fået samlet stangen, og nu mangler vi bare på hjul på. Her får I lige se stangen. Rigtig fin. Den hedder Nammen. Ja, det var min stang. Okay, nu har jeg fået sat hjulet på. Et fint nyt hjul med en helt ny line. Med sådan en 20 grams klump, så man kan komme længere over åen. Okay, nu skal vi prøve mit nye line og hjul og stang. Okay, vi prøver det. Starter lige der mellemlander. Og så hiver jeg til. Jeg glæder mig til at se nogle Okay, billeder. den er god. Den er god. Okay, vi prøver lige en gang til. Og det er vigtigt, at man husker at stoppe kl. 11 og kl. 12. Så her, der og der skal du stoppe. Husk selvfølgelig kl. 11 og kl. 12. Nu prøver jeg lige at vise det igen. Og så er det vigtigt, at du får sådan et modhug, når du kaster. Så her, kl. 11, kl. 12. Kl. 11, kl. 12.